Sådan. Så er vi i gang, eller hvad? Ja, er de tilkaldt. Fuck. Au, for helvede! Må du godt det? Det finder vi ud af i morgen. Om det var sådan. Men altså... Det er den indre høne, der lige går frem med mig. Det... Du glemte at sige bogok! Nå. Bogok! Det var ikke meningen, du skulle gøre det igen, din idiot! For helvede! Fandme få en igen, kan du? Ja, det var konen, der trampede. Muligvis. Hvad er det her? Det er en bondegård. Ja, det... Jens Hansen havde en bondegård. Nej, det var fandme Saga, der havde det. Ikke kun en bondegård, det er en helt zoologisk have for alle de aber, der kommer. Men, ved du hvad? Det er farligt, Julie. Den kraftede med hønen. Den slår. Den skal ikke komme ind til mig. Den basker med vingen. Langt ude med næbet. Hvad er det, sneakers? Det er helt snickers. Det er hånder. Det er hunder. Ja. Det er næste gang, der kommer en, så laver jeg et overfaldsangreb. Bogok! Bogok! Det var den syge. Det er derfor, der er fugleinfluenza. Ja. Fandme. Det er fordi, jeg har fået den af en eller anden, jeg har behandlet. Ja, det var fandme ikke mig. Jeg har stadigvæk mit. Hvad for en bil, så går du stærkt. Kan du fjerne den der?